Jeg kan ikke forstå, hvorfor folk synes, det er dejligt at have sex, for det gør bare skide ondt. Skal det gøre ondt at have sex? Nej. Skal det gøre ondt at have menstruation? Nej. Det var nogle kvindelige læger, som fortalte, at da de for 20 år siden blev uddannet læger, der var der simpelthen et begreb på klinikkerne, der hed whiny women. Ja. Jeg var furious, da jeg hørte det der. Men det er også let at sige, jeg ved ikke, hvad det er, så det er nok dem, det er galt med. Ja. Hej, jeg hedder Johanne. Jeg er 28 år gammel, og jeg ved ingenting om min egen krop. Men en ting, jeg ved, det er, at jeg ikke er alene om det. Derfor har jeg lavet Lang Kvindelevetid. Podcasten, hvor vi udfolder alt det, vi skal vide om kvinders kroppe. For ærligt talt, mange af os går rundt og føler, at vores krop er lidt et mysterie. Vi får konstant at vide, at det er helt normalt at have hovedpine, tisse lidt i bukserne, have menstruationssmerter, forstoppelse, random cyster på æggestokkene, PCOS, sex, der går ondt og hormoner, vi ikke fatter en skid af, men alligevel er påvirket af hver evig eneste dag. Men jeg er på en mission for at ændre det, for det er aldrig bare dig, der er problemet. Så i dag har jeg besøg af Camilla Hoffmann. Hun er uro-gyn-ops, og på almindeligt dansk er det en gynækologisk fysioterapeut. Hun har i de seneste 16 år arbejdet med kvindekroppen, med særligt fokus på underlivssmerter, inkontinens og nedsunket underliv. Og så tænker man, hvad fanden er det? Men det er faktisk noget, som hver 5. kvinde bliver opereret for i løbet af livet. Men der er heldigvis noget at gøre ved det. For jeg ved ikke med dig, men jeg vil helst undgå, at min skede, min blære og mit røvhul ligger og presser på hinanden, så jeg skal opereres for det en skønne dag. I dagens episode taler vi om, hvordan træning og udstrækning af bækkenbunden kan lindre det og en del andre smerter i underlivet. Velkommen til Lang Kvindelevetid. Så er det jo første gang, jeg kan byde velkommen til Lang Kvindelevetid, som jeg har glædet mig enormt meget til, at vi skal lave. Og du er med i første afsnit, Camilla. Vil du ikke, for min skyld og for lytternes skyld, bare lige bruge 30 sekunder på at præsentere dig selv? Jo. Hvad du laver, hvem du er, hvorfor du gør det, du gør? Ja. Jeg hedder Camilla, og jeg er det, der hedder uro-gyn-ops fysioterapeut. Det svarer lidt til at være en gynækologisk fysioterapeut. Så jeg er en fysioterapeut, der er specialuddannet inden for viden omkring underliv. Både kvinder og mænd sådan set, men det, jeg arbejder mest med, det er kvinders underliv. Og det gør jeg særligt, fordi at jeg er indehaver af en klinik, der hedder Klinik for Kvindekroppen, hvor vi er faktisk 6-7 ansatte inde på orlov, som primært ser kvinder, der har gener i relation til underlivet. Det kan være kvinder, der ikke er født. Vi ser rigtig mange kvinder, der har født, fordi det er ofte der, de finder ud af, at de har et underliv. Og så ser vi også kvinder senere i livet. Og hvorfor jeg laver det, jeg laver, det gør jeg, fordi at det er mega spændende, og det er mega vigtigt. Fordi det er et område, der er så tabubelagt. Og der er rigtig mange kvinder, som jo i mange årtier og århundreder har gået med gener i deres underliv. Og der har vi jo sådan ligesom lært, at det skal vi bare leve med. Det har ligesom været det her sige. Og det er præcis derfor, jeg vil lave den her podcast. Ja. Altså, det rammer hovedet på sømmen, fordi det tror jeg, der er rigtig mange, der gør. Ja. Og vi ved ikke noget, har jeg lyst til at sige. Det gør vi jo, men der er rigtig meget, vi ikke ved. Og når jeg siger vi, så mener jeg sådan den brede, almindelige befolkning. Ja. Blandt andet, at der findes sådan en som dig. Ja. Fordi inden jeg startede med at arbejde med det her, nu snakkede vi lige kort om det, inden vi startede optagelsen, men sådan, jeg vidste ikke, altså jeg ved ikke engang, hvad det ord betyder, eller sådan, jeg har aldrig hørt det ord, før jeg ligesom startede med at arbejde med det her, og der var nogle af de andre eksperter, der sådan begyndte at nævne uro-gyn-ops. Jeg var sådan her, what? Ja. Og det skal vi snakke om i dag. Ja. Hvad er det, og hvem hjælper du? Ja. Og hvis man har nogle problemer, og sådan, er det noget, du kan løse? Ja. Præcis. Jamen, for lige at tage det ned, så er uro, det står for urologisk, altså meget, der er omkring urinveje og sådan, og gynækologisk, det er jo det her, der er relateret til underliv, og så er der OBS, som er obstetrisk, det der også relateret sig til graviditet. Så det er en lang forkortelse i virkeligheden? En lang forkortelse, det er virkelig, og derfor kunne man også bare sige gynækologisk fysioterapeut. Det kan de fleste forholde sig til. Ja. Og vi har jo gynækologerne, som er, de specialuddannede læger, der ved rigtig meget om underliv og hormoner og forskellige andre ting. De er rigtig gode til at diagnostisere, de kan også operere, men det vi jo sidder med, det er jo, som vi som fysioterapeuter generelt sidder med, det er sådan en genoptræningsopgave, hvis man har brug for det, vi kalder konservativ behandling. Altså, hvad kan man gøre, som ikke handler om medicin og operationer, og det gør vi rigtig meget, og det, jeg synes, der er meget essentielt, og det, jeg synes, der er rigtig spændende ved også at arbejde med det her felt, og det skræmmende, det er, det er tit meget, meget basalt, meget lidt, vi egentlig skal give de her kvinder af viden, for de kan komme sig videre igennem deres problemstillinger. Om jeg kan løse det? Jeg kan i hvert fald hjælpe rigtig mange kvinder med, hvordan de selv kan løse det. Og det synes jeg er en vigtig del af det, at kvinderne får ejerskab over deres egen krop i et underliv, der kan virke lidt fremmed.
hvad er det for noget, jeg har? Hvordan ser mit underliv ud? Og hvad kan jeg selv gøre for at arbejde med det? Sådan at det ikke kommer til at fylde for meget, og det bliver sådan en, jamen det skal du bare leve med, og så er det sådan, det er. Og så stopper jeg måske med at dyrke nogle sociale aktiviteter, eller fysisk aktivitet, som jeg tænker også, vi skal komme ind på, for det synes jeg er ret vigtigt i hele den her snak omkring lang levetid og longevity, at kvinder skal holde fast i at være mere fysisk aktive. Og der er underlivet faktisk, gener i underlivet kan godt være en stor barriere i forhold til det. Og det vender vi tilbage til. Har du sådan en idé om, du siger, det er meget sådan basale ting, du egentlig siger og gør. Ja. Har du en idé om, hvorfor kender vi ikke de basale ting? Altså, hvorfor er det ikke noget, vi kvinder ved af os selv, hvis det er ret basalt? Jeg tror, det er fordi, at det jo i mange, mange årtier har været så tabubelagt. Jeg tror, nu kan jeg i hvert fald tale for mig selv, jeg har jo en helt fantastisk mor, som jo er oppe i meget moden alder, og jeg ved da sådan lidt af sidevej, hun har gået og måske haft noget lækage af og til, vi har grinet lidt af det på trampoliner og sådan, men det er jo aldrig noget, vi rigtig har talt om. Så jeg tror, det kommer helt fra vores sådan tidligere generationer, at hvis det ikke bliver italesat, at det her kan være en ting, vi ligesom går og oplever problemer med. Og når jeg siger helt betalte ting, så er det jo også ting som toiletvaner, for eksempel. Det her med, hvordan vi kommer godt på toilettet. Du snakker til en med kronisk forstoppelse. Præcis, og det er så afgørende for ens livskvalitet, men faktisk også sundhed og immunforsvar, alt det, hvad der sidder i tarmene, men også for ens underliv. Fordi hvis man ikke kommer på toilettet, så kan det påvirke, altså kronisk forstoppelse er faktisk en af de risikofaktorer, man kan have i forhold til nogle særlige gener nede i underlivet, som jeg også kan komme ind på her, for eksempel i forhold til det, der hedder nedsynkning. Og det kan være svært at komme af med afføring, når man har de udfordringer. Jamen, så kan vi jo tage en lille åben konsultation her foran mikrofonerne, fordi det har været et problem længe, så har jeg sagt for meget. Ja, og så kan man sige, det at gå og have lækage og tisse i bukserne, det er jo helt klart noget, der har været ekstremt tabubelagt. Nu begynder vi at tale lidt mere åbent om, vi griner måske lidt af det, men det at være kronisk forstoppet og have problemer med at komme af med afføring og ikke kan holde på luftafføring, det er i den grad eller meget mere tabubelagt. Det er jo ikke noget, det nødvendigvis. Nu begynder vi måske at italesætte. Du sidder her for åben mikrofon og fortæller om det, men det er bestemt ikke noget, man har gjort tidligere. Nej. Så vi er på vej i den rigtige retning med at bryde det her tabu og gøre, så kvinder bliver mere opmærksom på det. Og det er jeg så glad for, du siger. Ja. Ej, det er jeg så glad for, du siger, fordi jeg bliver sådan lidt rasende, når du sidder og siger de der ting. Jeg er sådan, for det er jo rigtigt, og det er jo ikke dig, jeg bliver rasende på, men jeg bliver rasende over sådan, hvorfor er det sådan? Ja. Og hvorfor har det været sådan? Og det er der jo alle mulige snørklede forklaringer til. Ja. Men nu prøver vi et skridt ad gangen, og et afsnit ad gangen, og inde i jeres klinik, og sådan, at gå et skridt i den rigtige retning. Ja. Fordi man skal fandme råbe op, når man har problemer, og nogle gange skal man være lidt stædig, og nogle gange skal man holde fast, og ikke lade sig afskrive. Jeg hørte en podcast, hvor det var nogle kvindelige læger, som fortalte, at da de for 20 år siden blev uddannet læger, det var i USA, der var der simpelthen et begreb på klinikkerne, det havde de alle sammen oplevet, der hed whiny women. Ja. Det var sådan kvinder, der kom ind med sådan lidt diffuse problemer, som de der typisk mandlige læger jo ikke, altså fordi der var flest af dem dengang, de kunne ikke løse, de kunne ikke sådan sætte en finger på, der var ikke nok forskning på området, så det var simpelthen bare en kategori, der hed whiny women. Ja. Jeg var furious, da jeg hørte det der. Men det er også let at sige, jeg ved ikke, hvad det er, så det er nok dem, det er galt med. Ja. Ja, men det er, og det er jo måske også lidt der, det startede. Nu er jeg ikke så gal mere, som jeg havde været engang, for jeg synes jo virkelig, at der er en positiv retning på vej, og sociale medier og podcast, og jeg oplever også, at med den profil, vi har på Instagram, at altså noget af det, der virkelig når langt ud, og noget af det, der virkelig kan vække folk sådan behov for, eller nu har de mødt nogen, de kan spejle sig i, det er det her med at tale om afføring og svært ved at holde på vandet og sådan nogle ting. Altså nogle gange kan jeg også undre mig over, at, og det kommer vi også måske lidt tilbage til, sådan nogle basale redskaber, men lige præcis i forhold til det med afføring, som er så vigtigt, både i forhold til inkontinens og forskellige andre ting, at hvis man jo bare fortæller folk, at der findes det, der hedder nu hedder det jo ikke, det kalder jeg det, en skideskammel, men en toiletskammel. En squatty potty. Præcis, lige præcis, som er så basic at have på et badeværelse, som man kan sætte under fødderne, som gør, at man så meget nemmere, rigtig mange i hvert fald, kan komme af med afføringen. Ja. Og så kan de have cyklet rundt i systemet og været alle mulige læger for at kigge på, hvad der er galt med de tarme, og der kan sagtens være, at der er noget galt med de tarme, som er uafklaret. Men det kunne faktisk også være, at det var bækkenbunden, der var opspændt, eller kvinderne, der er svært ved at komme af, af med det, fordi passagen ikke er så god. Og så fandt de den der squatty potty, eller skideskammel. Og så virkede det. Jamen lad os bare kalde det, hvad det er. Og så virkede det faktisk for dem.
Ja, så, og nu, jeg var sammen med nogle, det var faktisk også i sådan en faglig relation, hvor vi sad med nogen, som ikke var fagpersoner, hvor den ene sagde, jamen jeg har sådan en derhjemme, den står altid fremme, og jeg elsker, når folk spørger, og den anden var sådan, jeg ville så gerne, jeg turde herinde på mit badeværelse. Okay. Men jeg har ikke lyst til, at folk spørger. Nej. Altså, så der er også bare forskellige retninger af, hvor åben vi har lyst til at tale om det der nu. Og man kan sige, nu ser jeg rigtig mange mødre, og de har ofte en lille skammel på badeværelset, fordi de har nogle små børn, der skal op til en håndvask, så de kan bare kamuflere det i det. Så kan man pakke det ind i det børnenes. Ja, præcis. Og det gør altså rigtig meget. Men der er også mange ting, der selvfølgelig skal spille ind. Man skal også kunne slappe af i den der bækkenbund for at komme af med sin afføring. Så der er mange andre ting, som spiller ind. Det tænker jeg, vi kommer ind på. Ja, for du kan nemlig rigtig mange tricks, og dem skal vi høre om. Lang kvindelevetid er gratis for alle, og det kan jeg takke min annoncør XSR for. XSR er et moderne livsstilsbrand, der er skabt af kvinder til kvinder. Essensen af bevægelse, velvære og at føle sig godt tilpas hele dagen, uden at gå på kompromis med, hvordan man ser ud. Det kan jeg lide. XSR har outfits, der passer til hele dagens flow, og jeg kan ærligt leve i det, fra jeg står op til at gå i seng. Uanset om jeg skal til træning, på arbejde eller have sofahygge. En af mine favoritter er Active Tank Top. Den er så flot, at jeg bruger den til hverdag under basically alt. Og jeg har den faktisk på, mens jeg optager det her. Og et kæmpe lifehack er, at der er indbygget BH i, så jeg slipper for at have en almindelig BH på i løbet af dagen. Ren luksus. Active Tank Top fås i utrolig mange farver, og jeg har den selv i brun og i blå. Jeg tænker, vi sådan lige går igennem de sådan 3 største problematikker, du ser i dit arbejde. Ja. Og så prøver vi ligesom ikke at løse dem, men ligesom snakke om dem, og hvad er problemet og symptomerne og løsningen. Lige præcis. Så kan du ikke starte på dem? Jo. Jeg kan lige sige dem sådan overordnet, fordi dem, vi ser allermest, det er de her, nu kalder jeg det inkontinens. Det er også et fagterm, man så mange kender. Det kan være lækage af urin, luft eller afføring. Altså man er svært ved at holde på vand, luft eller afføring. Og der kan du bare se, det troede jeg kun var mænd, der havde noget med inkontinens, eller det er langt sikkert også være, jeg forvekslet med det. Men ja, det er ikke impotens. Altså, impotens, det er noget andet. Det er klart. Det er inkontinens. Men det ord har jeg aldrig tænkt kunne vedrøre mig. Nej, men det kan jeg love dig. Det kan det gøre. Okay. Også kvinder, der ikke, både kvinder, der ikke har født. Men det er klart noget, der rammer, kvinder senere i alderen. Men faktisk er det i fødslerne jo en af de helt store årsager til, at man kan opleve inkontinens. Og faktisk op mod 40% af alle kvinder, der er født, oplever, at de ikke kan holde på vandet, eller vandluft eller afføring, et år efter, de er født. Når man kommer helt op omkring 75 år, så er det i hvert fald 20% faktisk af kvinder, som dagligt oplever lækage. Siden dengang de er født, eller fordi de bliver ældre? Jamen, det er flere ting, der spiller ind. Det er både, altså fødselsskader er en af de store risikofaktorer, men så er alder og hormoner også. Okay. Så det er klart, der er så pludselig flere risikofaktorer, der spiller ind i forhold til, at man oplever inkontinens senere i alderen også. Og den anden ting, vi skal ind på, det er det her, der hedder nedsynkning og underlivsprolaps, som jeg lige har nævnt en lille smule i dag, som også vi ser rigtig mange af. Der kan inkontinens også være et symptom på det. Og så smerter i underlivet. Det er kæmpe udfordring for rigtig, rigtig mange kvinder. Og jeg ved, det er også noget, gynækologerne ser rigtig mange af, og meget af det er faktisk relateret til muskelspændinger. Ja. Skal vi ikke starte med det? Har du en rækkefølge, du gerne vil? Ellers vil jeg vildt gerne starte med den der. Du styrer endelig det. Ja, lad os gøre det. Smerter jo, det er jo mange ting, det er det. Og det er tit meget diffust. Ja. Og nogen, altså personligt har jeg kun sådan menstruationssmerter. Lige de første dage af min menstruation, men det er jo også sådan noget, jeg ved, hvorfor har jeg det? Ja. Hvor er det egentlig? Jeg har bare sådan et ondt i lænden-agtigt, men sådan, det går ondt sådan hele vejen ind, og sådan, jeg aner jo ikke, hvad det er. Jeg har bare ligesom affundet mig med, det har jeg nok bare. Ja. Og jeg hæfter mig også ved, at du siger, at jeg har kun menstruationssmerter. Ja. Det er fordi, jeg ved, der er mange, der har det meget værre. Og præcis, og det er jo også i sig selv en udfordring, at vi også sådan, det har vi jo også lært helt siden vi var teenager, at det skal gøre ondt at have menstruation. Og der er selvfølgelig også noget hormonelt i, at man har ofte i puberteten, når man begynder at få menstruation, lidt større risiko for at få lidt øget menstruationssmerter. Men skal det gøre ondt at have menstruation? Nej, det skal ikke gøre ondt, og ikke på det niveau, hvor man skal tage smertestillende og ikke kan komme på arbejde. Og det er jo det, der er jo også mange, der, jeg ved, der i kommer formentlig også omkring noget med endometriose, hvor det jo virkelig er et symptom, hvor mange, der har endometriose, går i mange år og tror, at det er sådan, det skal være, eller opsøger hjælp, og så går der, jeg tror, det er gennemsnit 7 år, fra de får diagnosen, eller fra de opsøger hjælp, til de får diagnosen. Så nej, det må mure, det må godt kunne mærkes, at der er lige en dag eller to, hvor man sådan lige oplever, at man er lidt påvirket. Der sker rigtig meget hormonelt, også PMS-wise. Men nej, det skal ikke gøre ondt på det niveau, at man har svært ved at komme på arbejde eller tage smertestillende. Det sagt, synes jeg, man skal tage smertestillende, hvis man er ondt, fordi man skal endelig minimere. Nej, præcis. Det var lige en sidespor til smerter i underlivet. Men det er fordi, jeg føler, at vi kunne snakke 8 timer om det her. Ja, men det kunne vi. Jeg snakker heldigvis hurtigt, så vi kan nå meget. Godt. Men
Jamen, smerter i underlivet kan være et vidt begreb, og man kan sige, den gængse er jo, at man ofte oplever smerter i sin bækkenbund og i underlivet ned omkring skeden, men det kan også gå ud i baller, lyske, det kan gå op i nederste del af maven. De klassiske symptomer, sådan som man kan opleve, eller udfordringer med det er smerter ved samleje. Det er der rigtig, rigtig mange kvinder, der oplever, og det er også noget, vi begynder at tale lidt om, men i høj grad også noget af det, som kan være utroligt tabubelagt, at man ikke synes, det fungerer, når man har samleje. Det gør bare mega ondt. Og nogen gennemfører det, og så er det jo bare sådan, det er, og vi har også nogen inde i klinikken, der kommer og siger, jeg har slet ikke troet, at det ikke. Jeg kan slet ikke forstå, hvorfor folk synes, det er dejligt at have sex, for det gør bare skide ondt. Så kan jeg jo så passende spørge dig, skal det gøre ondt at have sex? Nej, det skal overhovedet ikke gøre ondt at have sex. Så smerter ved samleje er helt klart en af de helt store faktorer, eller det, som kvinder oplever, når de har smerter i underlivet, som også kan være muskulær karakter. Og så kan det være gynækologiske undersøgelser. Det er der også rigtig mange, der har ondt ved. Det kan også være det her med at sætte en tampon op. Der kan gøre rigtig, rigtig ondt, eller menstruationskopper, som vi jo også kvinder er begyndt at bruge mere og mere. Det kan give halebensmerter, og det kan give tyngdegener. Og det er altså især også forbeholdt kvinder, der ikke har født, så det er ikke kun noget, der nødvendigvis er relateret til en fødsel, og man kan selvfølgelig ofte smerte i underlivet, hvis man har en fødselsbristning, og det kan give noget stramt arvæv og sådan nogle ting. Men det er altså alle kvinder, der kan opleve de her smerter i underlivet. Senere i livet kan det jo også være slimhinderne i forbindelse med overgangsalderen og forskellige andre ting. Hvad kommer de her smerter af? Ja, hvorfor får man ondt? Eller men hvad er det? Det er jo ikke, fordi vi har super mange studier på, hvorfor man har ondt. Der kan være rigtig mange ting, og smerter er jo også komplekse i det hele taget. Men langt størstedelen af de smerter, der er i underlivet, kommer faktisk af muskulære spændinger. Ligesom man kan få ondt i sin nakke, skuldermuskulatur af at sidde og arbejde ved computeren, jamen, så kan man også få ondt i sit underliv. Og det er svært at vide 100%, hvorfor er det, vi går og spænder hele tiden. For rigtig mange kvinder er de jo ikke bevidste om det. Det er ligesom, der også er mange kvinder, der går og spænder i maven hele tiden, uden at være bevidste om det. Præcis. Og de her crop tops og den kultur, der er omkring at have en flad mave, hjælper heller ikke på det. Ja. Men det at gå og spænde i maven hele tiden er også noget, der kan selvfølgelig være noget kosmetisk i det, og så kan det også være det, at man går og holder lidt på sig selv. Vi ser det også klassisk hos de her måske sådan 12-tals piger, der går og spænder rigtig meget i maven. Det, at man går og spænder i maven, når man har en spænding i maven, det skal der jo komme, når der kommer en belastning, jamen så giver det jo en belastning ned på bækkenbunden. Og så vil bækkenbunden faktisk spænde op og sige, jeg skal jo også støtte de her underlivsorganer, for det er egentlig dens primære funktion, det er jo støtte, hvad der sidder nede i underlivet. Nu sidder jeg og snakker om bækkenbunden, som om alle ved, hvad det er. Det er en muskel, der er cirka 1 cm tyk, der sidder hele vejen nede i bunden af vores bækkenknogle, og så holder den vores organer på plads. Jeg troede bare, det var hofteområdet. Nej. Hele bækkenet, det kan man sige, det er hele området omkring vores, det parti, der sidder under maven, hvor der sidder nogle bækkenknogler, nogle hofteknogler, der sidder, så går hoften ind, lårbensknoglerne sidder ind i de her bækkenknogler, og så har vi nogle baller og nogle muskler, der sidder udenpå, og indeni, der sidder der så en muskel, der hedder bækkenbunden. What? Både mænd og kvinder har bækkenbund, og jeg... Altså, Emil sidder og siger, at han troede, det var en knogle, og jeg sidder og siger, at jeg troede bare, det var sådan et område nede ved hofterne. Det var godt, vi lige fik det på plads. Der er bækkenet, og så er der bækkenbunden, og det er lidt, om vi kalder bækkenet er det område? Bækkenet, det er området, okay. Og bækkenknoglerne... Så er det ikke helt galt, jeg sagde. Ja, det er området, og så har vi bækkenbunden, som er en muskel, der sidder på indersiden. Og jeg tror, vi skal lave et helt afsnit om mandens underliv, fordi hos mændene kan det jo også give smerter i underlivet, potensproblemer, inkontinens. Det er godt at træne sin bækkenbund, både når man er mand og kvinde. Men er man det kan knibeøvelser? Også træne den, ja. Og det vi kommer frem til i dag, man kan også træne den for meget. Så hvis vi lige slår en krølle på den, i forhold til smerter i underlivet hos kvinder, så er der faktisk rigtig mange kvinder, der spænder for meget i den der bækkenbund, i den der muskel. Det er derfor også sammenligner den lidt med musklen, der sidder oppe i nakken, eller hvor man kan gå sådan, og hvis man har travlt på arbejde, så sidder og løfte skuldrene, for ligesom det er jo sådan en reflektorisk ting, man gør. Ja. Så kan man også lave sådan en vedvarende spænding i sin bækkenbund. Den kommer også, hvis man går og spænder i maven, det kan den også komme der, men også hvis man laver overdrevet knibetræning. Der er jo nogle kvinder, der lige har født måske, og så får de at vide, du har en svag bækkenbund, kan du så gå hjem og knibe? Og de tænker, jeg skal bare ikke tisse i bukserne, det har min mor gjort hele livet, så jeg giver den bare gas 500 knibeøvelser om dagen. Og så lander de i, at pludselig har de knibet alt for meget, og så får de en fuldstændig overspændt bækkenbund, fordi de glemmer at slippe knibet igen. Hvad gør man ved det? Går man ind til dig så? Det kunne man gøre. Man kunne også, det er en god idé, og hvis man har gener, og det vil jeg da anbefale alle, hvis man oplever gener, og man ikke ved, hvad man skal gøre ved det, så opsøg en fagperson, der ved noget. Vi ser ikke kvinderne særlig mange gange. Ofte er 1, 2, måske 3 gange nok. Så har vi jo lavet en grundig undersøgelse, der hedder, jamen, det er det her, du skal gøre for at komme i mål med dit problem. Men skal man først gå til sin egen læge og så få en henvisning til sådan nogen som jeg, eller kan man komme direkte til gynopser? Ja. Eller?
Ja, jeg ville ønske, at man bare kunne sige, at alle kunne komme gratis til en gynopsis, som det er gratis at komme til en gynekolog. Det er sådan i Danmark, at man kan få en henvisning til en fysioterapeut hos sin læge, og hvis man så er en fysioterapeut, der arbejder inden for sygesikringen, så kan man få det med en lille egenbetaling, og så er der nogle fysioterapeuter, ligesom mig, der har trukket sig uden for ydernummer, fordi at jeg vil gerne have mere tid. Vi kører dobbelt tid på vores konsultationer. Vi har brug for at kunne komme fuldt i dybden med de kvinder, vi ser, og synes slet ikke, at en halv time, som klassisk er det, man får til en første kons, er nok. Det vil sige, at der er fuld egenbetaling. Så man vil opleve, at når man skal se en fysioterapeut som mig, i hvert fald mange steder i landet, og særligt her i København, så er vi uden for ydernummer. Det er fuld egenbetaling. Til gengæld har vi rigtig meget tid. Yeah. Andre steder, måske er der nogle steder rundt omkring i Jylland og på Fyn og sådan, og nu også nogle steder i København, hvor man kan komme til lægen. Okay, det er godt at vide. Så man kan i hvert fald gå til sin læge, og uanset hvad, synes jeg, man skal gå til sin læge. Fordi jo flere, der går til deres læger og fortæller om det her og slår i bordet, jo mere tænker lægerne også, om det kunne da være, at vi skulle begynde også at gøre noget ved det, og hvad er det egentlig, vi gør ved det. Rigtig mange læger ved det heldigvis godt. Gynekologerne ved det også godt. De er jo meget, meget opmærksomme på de her muskelspændinger, for de sidder og udreder kvinder for måske lidt mere alvorlige patologier, når de kommer ind med smerter i underlivet. Og så er det jo egentlig rigtig positivt, at det bare er en muskulær problematik, fordi det kan man meget bedre arbejde med. Og så er det næste så, hvad er det, vi gør ved det? Det kan være en rigtig god idé at træne sin bækkenbund, fordi knibeøvelser også er med til at skabe noget cirkulation. Og det er sådan, bækkenbunden igen, en muskel, og knibeøvelser er det, der ligesom træner musklen. Man kan træne dem på mange forskellige måder. Men så er det også rigtig vigtigt, at man husker at give slip i den der bækkenbund. Og en af de bedste måder at sørge for, at man giver slip, det er, at man trækker vejret. Og det er jo også klassisk det, hvis vi er tilbage til de her sådan lidt høje stressniveau, 12-talspiger, der går måske holder lidt på sig selv, så kommer vejrtrækningen ikke derned. Men det er faktisk sådan, at når jeg trækker vejret ind, så går åndedrættet direkte ned, ud over alle de andre gode ting, der er ved åndedrættet, jo, som er så essentielt for, at vi overhovedet kan være til, og vi har et lavere stressniveau, og alle de her ting, som åndedrættet jo gør. Masserer vores tarme, jamen så masserer den også bækkenbunden. Så vejrtrækning går direkte ind og skaber det her flow. Nu er det godt, der er video på, for jeg sidder her med mine arme. Armene kører op og ned, så åndedrættet, indåndingen skubber bækkenbunden ned, og udåndingen skubber den op. Og får den til at slappe af i det hele. Fuldstændig. Du snakker så også til et menneske, der ikke har trukket vejret i 28 år. Ja. Altså sådan, jeg gør aldrig det der. Nej. Og det er også i forbindelse med alt det her, jeg er blevet opmærksom på, hvor vigtigt det er. Fordi, som jeg sagde før, jeg har jo haft forstoppelse i 100 år. Ja. Og jeg fik at vide, mit sådan, diafragma, det var så det sidder fast. Ja. Så det er helt, der er ingenting, der bevæger sig hernede. Så det er klart, at det hele er lidt spændt. Diafragma, det er jo så den øverste. Det er vores åndedrætsmuskel. Ja. Det er jo lidt, man kan sige, bækkenbunden sidder som bunden, eller musklen i bunden af bækkenet. Diafragma sidder som musklen i toppen af eller den sidder så egentlig i bunden af brystkassen, men i toppen af kropsstammen her, sidder den 360 grader hele vejen rundt. Og nu har du selv nævnt det her med at spænde i maven og kronisk forstoppelse. Diafragma, udover den jo, skal jo sørge for, at vi får ilt, fordi den der også trækker lungerne med ned og skaber luft ned i lungerne. Man ser bækkenbunden, men man ser jo også vores tarme og dræner alt det væske, der ryger rundt i maven. Så hvis ikke vores diafragma bevæger sig, så får vi heller ikke den der daglige massage af vores tarme. Vi trækker jo vejret sådan noget 24.000 gange i døgnet. Hvis ikke vi får alle de massagemuligheder af tarmene, jamen så er peristaltikken måske heller ikke så optimal. Så det kunne seriøst være bare lige at... Ja, altså når vi ser kvinder med smerter i underlivet og tarmproblemer, så er det noget af det første, vi kigger på, det er, hvordan trækker de vejret? Har de plads til at trække vejret? Altså kan det bevæge sig? Sindssygt. Ja, så der kan man starte, inden man måske kommer så det er sådan en som mig, så kan man prøve at være opmærksom på, kan jeg overhovedet trække vejret? Hvordan trækker jeg vejret, så diafragma giver sig ud til siden, så det ikke sker op i min skulderparti? Har jeg noget bevægelighed omkring min ryg, min brystkasse, så det egentlig kan bevæge sig? Ja. Det var i hvert fald, synes jeg, meget omkring det her med smerter i underlivet. Husk at give slip, både på mave og bækkenbund, sørg for at trække vejret. Det er godt at lave nogle klibeøvelser, og vigtigt ikke at gå og trække halen ind under sig selv. Det er også det her, vi har også en tendens til at stå og hænge meget ved vores krop. Hvis man trækker halen ind under sig, så forkorter man også bækkenbunden. Hvad mener du med det? Hvis man står sådan med bækkenet lidt ind under sig, når man står og hænger. Det er der egentlig mange, der gør. Ja, præcis. Det er modsat af at sveje, vel? Lige præcis. Ja. Når man svejer, så strækker man bækkenbunden lidt ud, og når man står sådan og skyder numsen ind under sig, og måske hænger lidt, jamen, så skubber man den faktisk ind i sådan en forkortet tilstand. Så det kan også, apropos det her med smerter i underlivet, og det, der hedder en opspændt bækkenbund, så kan det også give tømningsbesvær, fordi at en spændt bækkenbund kan have svært ved at give slip.
når man skal på toilettet. Og det er også det, som skamlen hjælper til, det er ligesom at lave det der lille stræk. Du bliver klog i dag. Jamen, jeg skal jo til så mange mennesker, når jeg laver det her program. Også alle de mennesker, Emil har snakket med. Jeg er sådan, men jeg tror da lige, jeg skal have en tid bagefter, for det er også galt med mig, det her. Men det kan jo være, at alt er galt med mig. Men jeg tror helt ærligt, at det er et meget normalt symptom, fordi alle mine venner har ondt i maven, eller ondt med menstruation, eller der er fandme et eller andet, der går ondt hele tiden. Altså. Men du er helt normal, og det er jo desværre også, synes jeg, et meget godt billede af, hvordan vi kvinder går og lever med rigtig meget af det der. Men og selvfølgelig kan det være en god idé at komme til en fagperson, men du kan også starte med at begynde at trække vejret, og så er der nogle rigtig gode stræk, man kan lave. Hvad er det? Jeg er inde på vores hjemmeside, kvindekroppen.dk, har vi lavet rigtig meget gratis materiale, hvor man kan gå ind og se, der står bækkenbunden, her er 3 øvelser til smerter i underlivet. Ja. Godt. Og så der kan man jo starte, hvis man er i tvivl om, hvad man skal gøre. Hvor meget skal man lave om dagen? Fordi jeg sidder også og tænker sådan her, jeg gider ikke lave det der en halv time hver dag, og så skal jeg bruge tid og Nej, slet ikke. Jeg tror, at alt er bedre end ingenting. Der kan man starte. Hvis man kan lave 2-3 strækøvelser 1 gang om dagen, 2 gange om dagen, så kan det være rigtig godt. Så kan det være, at man får så meget styr på det, at man ikke behøver at strække. Så kan der være perioder, hvor man er mere stresset. Så skal man måske lave øvelsen her 1-2 gange om dagen. Jeg tror, det vigtigste er at finde ud af, hvad der virker for mig, så man ikke laver 40 minutters øvelser, hvor det reelt set kun er de 3-4 minutter, der gør en forskel. God pointe. Ja. Så det kan man jo starte med, men altså, vi har rigtig god erfaring for, at de her 2-3 bækkenbundsstræk gør en kæmpe forskel, hvor man i virkeligheden skal ligge og trække vejret, men også blive opmærksom på, jamen spænder jeg så op 5 minutter efter igen? Eller hvad sker der? Skal jeg gå i noget tøj, der støtter mig lidt bedre, så jeg ikke føler, at jeg skal gå og spænde i den der mave? Der kunne være forskellige andre ting, der gjorde, at man fik sådan kigget på det, der ligger bag årsagerne til spændingerne. Og venner, man må gerne have en mave. Altså, man må gerne have en mave, der ikke er super duper flad. Ja. Altså, det må man godt. Det er tilladt at have stramt tøj på, selvom man ikke har en flad faktisk mave. Ikke flad. Der er jo organer og alt muligt inde i, og har man problemer med forstoppelse, altså spiser man og putter ting ned i den mave, jamen så skal den jo have lov til at give sig. Det er ikke naturligt for en mave, der er flad. Eller at maven nødvendigvis er flad. Så jeg tror, det er vigtigt også, at vi går lidt imod den retning af, at maverne skal være flad, og hele den skønhedskultur, der er. Fordi det giver nogle sekundære problematikker generelt. Altså det, at vi ikke kan trække vejret, gør jo også, at vi bliver mere stresset. Ikke? Ja. Og så er det spørgsmålet, hvad der kom først, det ved jeg ikke, men der er i hvert fald mange ting, der bygger sig op over tid, som kan give problemer på den front. Godt. Jamen, jeg synes, at vi skal runde det her med inkontinens. Ja. Fordi det er jo, at man ikke kan holde på vand, luft og afføring. Det hyppigste er, at det er lækage ved vandladning, man ikke kan holde på. Og der findes sådan meget... Altså tisse lidt i bukserne. Tissebukserne, præcis. Og der findes nemlig forskellige former for det. Der findes den form, der hedder stressinkontinens, som er den klassiske, hvis man har en svag bækkenbund, eller der kan være forskellige andre ting, men at man ikke kan holde på vandet, eller når man nyser, hoster, hopper, griner, forskellige andre ting. Og det har du ret i, det føler sådan noget, det har jeg altid hørt om, at kvinder gør, men det troede bare var sådan noget, man gjorde, når man havde født, og så, Ja, præcis. Og sådan, det behøver det jo i hvert fald ikke at være, fordi det kommer vi tilbage til de sundhedsmæssige ting, der kan påvirke det. Så har vi det, der hedder urge-inkontinens, eller trang-inkontinens. Og det er rigtig mange unge kvinder, der også oplever, at når man skal på toilettet, så skal man bare. Det klassiske er, at man er på vej hen til sin hoveddør, og i det, man skal til at se nøglen ind, og så kan man næsten ikke holde sig. Man kan næsten ikke forestille sig, at man kan nå at åbne døren, indtil man når ind på toilettet. Og det er der virkelig mange kvinder, der oplever. Nogle kan holde sig, nogle kan ikke, men det kan i hvert fald blive en enormt stressende øjeblik, og det er ikke særlig fedt at stå der lige foran hoveddøren og have lækage. Nej. Og ofte er der faktisk en del, der har en blanding af de to. Så findes der også nogle andre former for inkontinens, men det er de hyppigste. Og det er jo enormt tabubelagt område på mange måder, og nu er det da lige præcis det, noget vi begynder at have mere fokus på. Det gør sociale medier også rigtig meget for. Der er mange kvinder, som taler om, der er også mange, der reklamerer for de her inkontinenstrusser og tenabind og alt det der, som jo også er rigtig godt. Men jeg har det også lidt sådan, at måske kunne det være fint at forebygge og træne mere end bare at gøre noget. Bare lægge et bind ved de her trampolinhold, der er kommet. Der hører vi jo tit om, at man møder op på de der trampolinhold, og så ligger der et bind ved hver trampolin, så kan man jo lige tage snit på, hvis man tisser. Ja, præcis. Okay, så det er et kæmpe problem, det her. Ja, mega stort problem. Og det er det jo også, altså både inden for, helt almindelige kvinder, nu nævner du det her med fødsler, det er helt klart en af de største risikofaktorer, men vi ser det også i meget høj grad i forbindelse med elitesport og sådan, og der snakker vi altså også gymnastik hos børn og unge mennesker. Hvorfor får man det?
Jamen, det er jo... Det kan jo i bund og grund både være, fordi bækkenbunden kan være svag. Det kan også være, fordi man har måske for opspændt en bækkenbund. Når man har så opspændt, som vi lige har talt om før, en bækkenbund, der ikke kan give slip, jamen så har den heller ikke den eftergivelighed til at modtage det impact, der skal komme, når man laver en eller anden form for impact-sport, altså hop, løb, forskellige former, hvor der er de her impact, løb, hop, crossfit, tung vægtløftning og mange af de der steder, hvor man kan opleve inkontinens. Så det er helt klart et ret stort problem. Det er også noget, vi kan gøre rigtig, rigtig meget ved. Blandt andet ved bækkenbundstræning. Altså bækkenbundstræning er en af de former for behandling, som vi ved kan kurere, i hvert fald symptomlindre rigtig, rigtig mange af de her Og det kvinder. var musklen? Det igen. er at træne sin muskel ved det, vi kalder knibeøvelser. Altså kunne knibe sin bækkenbund og kunne slippe igen. Svar til, at du har en meget, meget svag biceps, og der vil du også begynde at tænke, at det kan være en god idé at træne min biceps for at gøre den stærkere. Så har vi bækkenbunden, som vi jo ikke kunne se, men som er den, der ligesom holder op og støtter de der organer, sådan når der kommer et tryk ned på, når jeg for eksempel hopper, eller løfter tungt, eller griner, hoster, nyser meget, meget kraftigt. Ja. At så holder den op på de der organer, og ligesom lukker af for de 3 sådan rør, der går ned igennem bækkenbunden, altså som er, for kvinderne har vi jo 3 huller igennem den bækkenbund. Vi har urinrøret, vi har skeden, og vi har endetarmen. Og det er alle, der kan være utætte i, eller hvad hedder sådan noget, der kan komplikationer? I alle huller? Ja. Ja, altså man kan sige, at det, der kommer ud af skeden, er jo for det meste, udflået af blod. Så det er jo det er ofte ikke der. Tit, ja. Det er for det meste urin, og så endetarmen, der kan det være luftafføring. Men jeg tænker over, at du siger, at det både kan være, fordi den er for svag og for stærk. Ja. Hvordan finder man ud af, hvad... Ja, det kan jo faktisk også være en lille smule svært at vide. Yeah. Men der kan man jo kigge på risikofaktorerne. Hvis man for eksempel har født og fået en stor bristning, så er der måske en sandsynlighed for, at bækkenbunden er blevet svag. Hvis man er ung og spændstig og og aldrig sådan har haft nogle skader på sin bækkenbund, jamen så kan det måske lige så høj grad være, fordi den er for anspændt. Men det kan måske også have brug for træning. Altså, så tit er det jo også en kombination af, hvis bækkenbunden, nu siger jeg for stærk, jeg tror mere, jeg tænker, at den er sådan for spændt. For den behøver ikke nødvendigvis være spændt, eller være stærk, fordi den er spændt. Nej. Fordi man sidder med skuldrene op omkring ørerne 8 timer hver dag, det bliver musklen faktisk ikke nødvendigvis særlig stærk af. Nej. Så den er bare opspændt. Så det der med at få noget cirkulation igennem den, og så træne den til det, den skal kunne. Så for langt de fleste er udstræk og knibeøvelse faktisk en god kombination. Præcis. Godt. Det kunne det nemlig rigtig godt være. Ja. Og så tror jeg, man skal tænke i det her med, hvad er det, jeg har problemer med? Jeg tænker, at vi lige kommer tilbage til det her med sådan en specifik bækkenbundstræning. Yeah, fordi at der er selvfølgelig også det her med luftafføring, at man har svært ved at holde på det. Og det er virkelig noget, og det er det hele, både om det er urin, luft og afføring, det er virkelig noget, der kan påvirke ens livskvalitet. Hvis man sidder i et åbent kontormiljø og ikke kan holde på luft. Det er mit værste mareridt. Det er det ikke. Ja, og hvis man så netop også er forstoppet, jamen, så har man jo bare mere luft i tarmene. Ja. Eller det at simpelthen ikke kunne holde på afføring, kan jo også være... Altså, man er jo helt tilbage til babystadiet, hvor man, havde lort i underbukserne, for at sige det, som det er. Ja. Det er virkelig, virkelig... det kan gå enormt meget ud over ens selvværd. Det kunne jeg og det billede, man har om sig selv. Så det er vigtigt, at man sørger for at søge hjælp, hvis man har de her problemer. Fordi det, der er... Og hvis vi sådan skal tale generelle problemstillinger omkring det her med inkontinens, så er det det er noget, det vi har rigtig mange studier på. Men det er virkelig også noget af det, der kan påvirke kvinders livskvalitet, men også deres fysiske aktivitetsniveau. Ja, det er jo klart, hvis man enten tisser eller skider lidt i bukserne, så gider man jo ikke ud at løbe. Præcis. Vi har ikke så mange studier fra Danmark, men vi har faktisk en del fra udlandet, der vil vise, at det her med, at det at have problemer med lækage, kan være en kæmpe barriere i forhold til at dyrke fysisk aktivitet. Det kan være, at de afholder sig fra løb, eller afholder sig fra at træne, fordi de oplever, at det er enormt skamfuldt. Det kan også være, jeg har haft faktisk en del kvinder i behandling, som dyrker tung styrketræning og crossfit, hvor de oplever at tisse i bukserne. Jeg havde en kvinde i forløb, som hun gik til konkurrence, vægtløftning, og hun sagde, det er en kæmpe barriere for mig. Jeg står der og skal løfte tungt, men det eneste, jeg kan tænke på, det er, om jeg lige om lidt tisser i bukserne. Det gør, at jeg ikke kan præstere, som jeg gerne vil kunne præstere. Altså forståeligt, 100% forståeligt. Ja, præcis. Så der er selvfølgelig både dem, der dyrker det på et lidt højere niveau, og så er der den helt almindelige motionist, som faktisk gerne vil kunne løbe en tur, men virkelig ikke synes, det er rart at tisse i bukserne. Så kan man godt sige, men det er jo ikke farligt at tisse i bukserne. Det er farligt ikke at dyrke fysisk aktivitet. Ja. Og særligt, hvis vi snakker om, at vi gerne vil leve længere. Men så er det også vigtigt, at man opsøger noget hjælp
til det. Og der er det jo enormt vigtigt at vide, at vi som fagpersoner findes, fordi det, man ofte oplever derude, som der også bliver belyst i nogle af de her studier, det er, at man også mangler viden fra trænerne. At så står man måske på et eller andet hold og oplever, at man har lækage hos en instruktør, og det er jo ikke noget ondt om dem, men de er jo ikke uddannet til at kunne vejlede inkontinens, fordi det er så niche-relateret et område at kunne vejlede i. Så eller også kan man sige, bare knib, men det er også sådan, hvordan er det, jeg skal knibe? Fordi det vi faktisk det også kan man ved, simpelthen gøre på flere forskellige måder. Ja, altså både og. Fordi i bund og grund, hvis vi sådan lige skal tale helt basic omkring det at knibe, så kan man i bund og grund bare prøve at knibe bagfra. Fordi hvis man kniber bagfra, som om man skulle holde på en prut, så skulle man gerne kunne opleve, at man, eller ikke opleve, men så fanger man faktisk bækkenbunden hele vejen frem. Jeg sidder jo og gør det lige nu, så har jeg mig selv i. Ja, lige præcis. Jeg kniber lige fra numsen. Som om man skulle holde. Ja. Jeg kan ikke gøre det forfra. Nej. Altså der er også et større afstand. Der er faktisk en lille smule forskel på mænd og kvinder i forhold til det der. Fordi med mænd, der siger man faktisk, at man både kunne knibe bagfra, som om man skulle holde på en luft, men man kan faktisk også forestille sig, at man trækker snablen lidt ind. Ja. Eller løfter kuglerne. Ja. Du både løfter kuglerne og trækker snablen ind, siger du. Emil, han sidder her og kniber løs. Så godt. Præcis. Og for kvinder, der er det rigtig fint at knibe bagfra, og så tænke frem mod kønsbenet. Ja, det kan jeg godt gøre. Men, jeg føler, det gør sådan her frem. Ja, præcis. Så nu siger du, kan man knibe på flere måder? Ja, det kan man selvfølgelig, og man godt nørde ned i det. Men det, der er det vigtigste, det er, at man i hvert fald fanger bækkenbunden. Fordi der er også studier, der viser, at rigtig mange kvinder kniber forkert. Og jeg er ikke glad for ordet forkert, fordi vi skal helst ikke gå og pådutte korrekte bevægemønstre. Men hvis du gerne vil træne en muskel, så er det vigtigt, at du kan fange den. Så det, man i hvert fald skal være opmærksom på, det er, at det ikke sker i ballerne, eller sker i inderlovene, eller at man sidder og spænder i maven, når man tror, man laver et knib. Jeg spændte i maven, da jeg gjorde det. Ja, og der må også godt ske en lille spænding i maven, fordi de to arbejder faktisk reflektorisk sammen. Det skal bare ikke være det, man laver sådan en når man tror, man laver et knib, for så sker der faktisk det, at man presser ned mod bækkenbunden i stedet for. Så knib bagfra, som om man skulle holde på en prut, det er den måde, man fanger bækkenbunden bedst. Så egentlig, det var bare lige for at sætte en krølle på det her med, at det kan være en stor barriere i forhold til at dyrke fysisk aktivitet. Og det er jo vigtigt i longevity-wise at gøre det. Så vigtigt. Så i forhold til det her med bækkenbundstræning, sørg for, at man kan knibe, sørg for, at man kan slippe, og så vil jeg egentlig sige, at det er en rigtig, rigtig god idé, at man inddrager sin bækkenbund i sin almindelige træning, og særligt når man laver mavetræning eller løfter tungt. Fordi så har man en særlig opmærksom på den muskel, som sidder allernede og skal støtte vores organer. Ja. Ja. Der bliver spurgt, om der er nogle sådan øvelser i fitness, der aktiverer bækkenbunden automatisk. Ja. Altså, vi ved, der er nogle studier, som... der er i hvert fald nogle øvelser, som gør, at når vi aktiverer musklerne her, så har de en direkte connection med bækkenbunden, så den burde komme på. Så har man en velfungerende bækkenbund. Så kan det være en god idé at træne sine baller, og den burde også komme på, når man træner sin mave lidt. Men er man pludselig der, hvor bækkenbunden ikke fungerer optimalt, hvis man for eksempel har en fødselsskade, man har en opspændt bækkenbund, og den ikke automatisk kommer på, jamen så kan der faktisk ske det modsatte, at i stedet for at den spænder op, når man laver en balleøvelse eller maveøvelse, jamen så giver den efter. Okay. Så det vi ved fra nogle studier, det er, at hvis vi laver de her øvelser, det kunne være en squat eller en lunges, og vi gerne vil have bækkenbunden på, jamen så virker den allerbedst, at du får faktisk mere fat i bækkenbunden, hvis du kniber, og så laver øvelsen. Altså først, så man siger, okay, nu laver jeg et squat. 3, 2, 1, knib sammen, lav et squat. Ja, og så kører man ned squat. Ja. Okay, det tror jeg, det har jeg aldrig hørt nogen, der gør. Det har jeg aldrig gjort. Skal jeg prøve lige? Altså, så nu viser vi lige på video, hvis der er nogen, der hører med. Så man siger 1, 2, 3, knibe, det kan jeg engang. Knibeøvelse, og så ned. Jeg kan godt mærke, at man spænder sådan i hele... Ja, og igen. Ja, og det er jo klart, det kræver noget øvelse. Ja, og så kan man, hvis man går lidt teknisk til værks, så forlænger bækkenbunden. Nu har vi jo ikke vægt på her, så der forlænger bækkenbunden sig egentlig på vej ned, også som jeg sagde til det før, du sagde selv det der med, når man svejer, så forlænger bækkenbunden sig. Vi vil rigtig gerne have, at bækkenbunden også kan forlænge sig, og så vil jeg måske nogle gange knibe på turen op. Det kommer an på, om man har vægt på eller ej. Okay. Men lad os nu sige, at man render rundt derhjemme, eller man skal ud og flytte for en ven i weekenden og løfte de her flyttekasser, så vil jeg da lave et knib, hver gang jeg løfter flyttekassen. Genialt. Ja. Super håndgribeligt trick. Ja, præcis. Så man kan sige, hvis vi sådan skal snakke bækkenbundstræning, så er det vigtigt, kan du knibe, kan du slippe igen, så kan det være en god idé at træne sin bækkenbund, hvis den er svag, og man har problemer. Men det sidste, og det er måske de her sådan lidt mere livslange strategier, som er dem, jeg virkelig anbefaler
alle kvinder, det er, at man, og mænd sådan set, at man inddrager bækkenbunden i sin hverdag. At man kniber, når man hoster, nyser, griner, løfter, og nu siger det som om, at det skal man så huske hver gang, men lad os sige, at man bare husker det halvdelen af gangen, eller 20% af gangene, at man hoster, jamen så har man jo trænet sin bækkenbund, og det er gratis træning, og så beder du bækkenbunden komme på tidspunkter, hvor det er meningen, den skal komme på. Og det er nemt at få det ind i sin hverdag. Nu siger du det med, hvad skal jeg så ligge og træne 40 minutter om dagen? Jamen, vi vil jo gerne træne det funktionelt. Vi vil gerne have, at bækkenbunden forstår, det er altså ikke kun, når du ligger på gulvet, den skal kunne komme på. Den skal kunne komme på, når der kommer en belastning. Det gør der, når man nyser, hoster. Genialt. Så det er sådan, hvis vi sådan skal snakke livslangt råd, brug bækkenbunden i dagligdagen, brug den, når man træner og belaster, og så brug den, når man hoster og nyser, kniber. Yes. Ja. Og nu ved man, at den findes. Nu ved man, det er første step. Det er første step. Hvis man har født, så ved man ofte, at den findes. Det er, fordi jeg snakker fra et sted, hvor jeg ikke har født. Ja, præcis. Okay. Så, sidste problematik, vi har i bogen her, tiden løber. Ja, det gør den. Jamen, det er det, vi kalder underlivsprolaps og nedsynkning. Og, jeg aldrig har hørt i mit liv. Nej, og det skal du egentlig også bare være glad for, kan man sige. Det er den største risikofaktor for at få en underlivsprolaps eller nedsynkning, det er en graviditet og fødsel, men det kan også være kronisk forstoppelse, og det kan være kronisk hoste. Det er ikke noget, du skal være bange for, fordi du sidder og har den der. Det er bare, man skal forsøge ikke at være forstoppet. Det er en god idé på rigtig mange måder. Helt konkret, så er en nedsynkning, det er en nedsynkning af underlivsorganer. Så hvis altså vi det, der siger, sidder indeni? Ja, hvis vi siger, at vi har bækkenbund, nu er det igen godt, jeg har video på, vi har bækkenbund, der sidder i skålet, eller bunden af bækkenet her. I det kvindelige bækken, der har vi blæren, så har vi livmoderen, og så har vi endetarmen bagved. Ja, så blæren forrest, livmoderen i midten, og endetarmen bagerst. Ja, præcis. Og man kan sige, at de organer, de sidder nede på bækkenbunden her, og imellem sidder der noget bindevæv. Og en af de største årsager til, at man kan få en nedsynkning af underlivsorganer, altså organerne synker ned imod bækkenbunden og ind imod skeden faktisk, fordi det er jo det største hul, vi har i bækkenbunden, i det kvindelige bækken. Er det ligesom, hvis man har, en blød trampolin for eksempel, og så børn, de ligger sig inde på midten af trampolinen, så falder det hele jo sådan ned, der hvor så triller man derind. Det er et meget godt billede af det. Så triller man derind. Ja. Og derinde i midten, der ligger skeden. Så det er jo ikke fordi, der er organer, der kommer igennem skeden, men de kommer til at presse lidt ind mod skedevæggen. Hvis det er blæren, så kan den presse ind mod forvæggen. Det kalder man en nedsynkning af blæren eller cystocele. Hvis det er på bagsiden, så er det, endetarmen, der presser ind mod skeden. Og det er jo måske også det, man kan opleve netop, hvis man har haft kronisk forstoppelse, for så har man i lang tid haft noget afføring, der er stået presset ind mod den der skedevæg på midten. Det kalder man en rektosele, og så kan man have nedsynkning af livmoderen. Og hvis vi lige skal snakke tal, og grund til, at jeg har det her med, så er det fordi, det faktisk er noget, der forekommer op mod 50% af alle kvinder. Og det er løgn. Nej, men det er jo ikke langt fra alle, der har problemer. Jeg tror, vi snakker 3-12%, der kan opleve symptomer ved nedsynkning. Okay. Men der er faktisk 20%, der bliver opereret på et tidspunkt i livet for den her. Altså 20% af alle kvinder. Er det rigtigt? På et tidspunkt i livet, ja. Det er faldt. Så det er jo ikke det er bestemt noget, der berører mange kvinder. Ja, og det er jo vildt, at jeg så sidder her som... Jeg bliver 29 lige om lidt. Ja. Jeg har aldrig hørt om det her. Nej, og de fleste har hørt om det, fordi det var vist det, min mormor eller bedstemor eller mor blev opereret for. Eller sådan. Så er det måske der, vi oplever det, for det er ofte der senere i livet, at vi måske gennemgår de der operationer, for så har man måske haft en lille grad af det, og så kommer man lidt op i alderen, og så bliver man påvirket af den hormonelle forandring, der kommer i løbet af menopausen. Og så er det måske der, man begynder at opleve symptomer. Jeg synes bare, at det er så vigtigt at vide noget om, selvom man ikke er blevet gammel endnu, eller ældre, eller i den alder endnu. Fordi det er jo vildt rart at vide, hvad venter der potentielt for mig? Hvad kan jeg gøre allerede nu, for at det her det ikke sker? Og for dermed ligesom at have en højere livskvalitet i længere af livet. Ja, og jeg tror, det skal også være et vigtigt budskab i alt det her, at viden er magt, om man vil. Ja. Altså, viden gør så meget, men man skal heller ikke blive bange. Nej. Fordi viden kan jo også, oplysning kan jo også gøre, at man tænker, det skal jeg da bare aldrig have. Og nogle ting sker jo. Der er mange store kræfter på spil i en fødsel, for eksempel. Og man skal ikke blive bange for at føde, fordi der er også, det er jo langt fra alle, hvor det er en fødselsskade, der er årsag til det her. Men det er bare en af de største risikofaktorer, og det er jo også noget af det, som jeg ved, at fagpersoner og jordmødrene gør alt, hvad de kan for at passe på det der underliv, når man føder. Så man må ikke blive bange
for at få det. Men det er vigtigt at vide, hvis jeg så får det, eller hvad er det nogle symptomer, jeg skal være opmærksom på. Og hvis vi lige skal hurtigt dykke ned i de symptomer omkring inkontinens, så hvis vi snakker nedsynkning af blæren, jamen så kan det jo være inkontinens, som vi har været omkring, at man har svært ved at holde på vand, luft og afføring. Vandet. Og så kan det også være tømningsbesvær. Ja. At når man går på toilettet, så er man svært ved at tømme blæren, fordi det ligesom sidder lidt i sådan en lomme, fordi blæren er røget en lille smule ned. Så lige når man har været på toilettet, så kan det måske være, at man oplever, at der kommer sådan en efterdryp, eller man skal tisse hurtigt igen, eller jeg har lige tisset af, og så gik jeg ud og løb en tur. Og hvordan kan det så være, at jeg tissede i bukserne? Jeg var jo lige blevet tømt, og måske var det så det, der var en udfordring der, at man manglede at blive ordentligt tømt. Så kan det også være sådan en bulefornemmelse, altså selvsagt, fordi der er noget, der ligesom buler ind mod skeden. Det kan være sådan en følelse af, at der sidder en tampon i skeden. Det kan også være, hvis livmoderen ligesom er kommet lidt derned af. Så gør det vel også ondt, når man har sex, eller hvad? Det behøver det nemlig slet ikke at gøre. Så det er ikke et... Slet ikke. Nej. Det kan være en sekundær ting, som jeg lige kan komme tilbage til. Og så kan det være tømningsbesvær ved afføring. Fordi at det ligesom kommer til at sætte sig lidt i den der lomme. Og det der, hvor skamlen er enormt vigtig, og for nogen, hvis man føler, at der er nogen, der næsten beskriver, at det er som om, det er på vej den forkerte vej ud, når jeg skal på toilettet. Så de føler det som om, og det kan det jo ikke, for der er jo ikke et hul ind til skeden. Nej. Men bindevævet presses ligesom ind mod skeden, og så kan man sætte sådan en lille 2 fingre eller sådan op på mellemkødet, og så kan man faktisk bare lige støtte det der, så kommer det ud. Og så er det, man egentlig kan opleve den der følelse af at blive bedre tømt. Ja. Fordi hvis man er forstoppet og ikke kan komme af med afføring, så man også opleve flere symptomer. Så hvis vi lige skal tilbage til det der med, hvor basalt jeg nogle gange synes, det er, så kan vi have kvinder, der kommer ind med symptomer på nedsynkning. De er utrolig bange og har læst om det, og nu skal jeg også opereres, fordi at det kan jeg se, der er rigtig mange kvinder, der bliver. I virkeligheden, så kan det måske løses med, at de får styr på deres fordøjelse og deres toiletvaner, så er de ingen symptomer mere. Så det er virkelig basic, vi fortæller rigtig mange af de her kvinder. Og det er jo virkelig dejligt. Ja, fordi præcis. Jeg kender virkelig også godt frygten for sådan, okay, nu vælter det hele, og det hele går galt, og der er alt muligt, fordi, som du også siger, viden er magt. Det er jo også, fordi jeg er uvidende. Jeg ved jo ikke helt, så kigger jeg på ChatGPT eller et eller andet, og så kan man dø af alt det pludselig. Men det er nemlig det. Så jeg tror også, man skal virkelig tænke, at der er så meget, man kan gøre, som jo gør, at man kan leve med de her symptomer hele livet, uden at enten uden at have symptomer, eller også uden at det egentlig påvirker ens livskvalitet. Fordi man ved, hvad det er, man ved, hvad man skal gøre ved det. Så hvis man har symptomer, nogle af dem, du lige har snakket på med nedsynkning, kan man gøre noget selv? Ja, altså man kan i hvert fald sørge for ikke at være forstoppet, og man kan sørge for... Det er sgu svært sagt, eller gjort end sagt. Og nu, jeg tænker, du har været rigtig mange steder rundt omkring det, men det er noget af det, vi i hvert fald vejleder, når folk kommer ind til os. Ja. Og selvfølgelig er der andre ting i spil, man kan have IBS og forskellige, altså især tarmsyndrom, der gør, at man ikke bare kan undgå at være forstoppet, men der er også rigtig mange ting, man kan gøre. Tell me. Jamen, i første omgang handler det jo også om at sørge for at drikke rigeligt af væske, få noget motion, træk vejret, så dine tarme også får noget bevægelse. Så kan du bruge en toiletskammel. Og så er der jo, man kan også sørge for at tage magnesia og Movicol. Det er gode afførende midler, som man ikke bliver afhængig af. Det er der også mange, der tror, de gør. Nå, det gør man ikke. Man må tage det for evigt, hvis det var. Præcis, det må man. Det skal man ikke gøre, men det er bedre at tage det, end at være forstoppet, og man bliver altså ikke afhængig af det. Og så, altså magnesium kan også være godt, fordi det går også ind og stimulerer peristaltikken. Og så er der selvfølgelig, det her med at kigge ind i, er der noget, man ikke kan tåle? Er der en årsag til, at man bliver forstoppet? Og det er jo der, hvor det kan være en lille smule ud over vores referenceramme. Jeg glemte lige at sige det her med loppefriskaller, tænker jeg også, du har været omkring. Husk og forskellige andre syliflor. Men det er faktisk for mange et mirakelmiddel, fordi det kan gøre, hvis man er meget lind afføring, så kan det blive mere normalt, og hvis man er meget hård afføring, kan det blive mere lind. Men det er jo også mere komplekst som så, men det er i hvert fald noget, man meget nemt kan teste af, at det her er noget, der fungerer for mig. Og ellers så kan det være, at man skal have nogle andre fagpersoner på banen, som er fuldstændig nørdet i tarmsystemet, som jo er, jeg jo ved lidt om, men som jo er et kæmpe det er jo sindssygt vigtigt organ. Det er jo vores anden hjerne, den der tarm. Så der er i hvert fald noget der, man kan være opmærksom på, men det er de gængse ting, vi ligesom sørger for, og så er der regelmæssighed, rutiner, søvn, er også vigtigt for vores tarmsystem. Og også longevity. Det er jo et helt afsnit i sig selv. Ja, det tænker jeg, I kan gå lidt ind i, hvis ikke I har været det allerede. Men hvad kan man mere selv gøre mod de her nedsunkne ting? Ja, men det var faktisk noget af det her. Sørg for ikke at være forstoppet. Sørg for at have gode toiletvaner, når du på toilettet bruger skammel, støt mellemkødet. Altså sørg for, at du ikke har hård afføring. Og så også med vandladning, sørg for at blive tømt.
Ja. Og der er nogle forskellige strategier, man kan bruge, men i hvert fald sørge for at give sig tid på toilettet. Sørg for at slappe af i bækkenbunden, fordi har man tendens til at have en lidt opspændt bækkenbund, der ikke kan give slip, jamen, så er der jo ikke lige passage, om det er vandladning eller afføring. Så sørg for at slappe af i bækkenbunden ved vandladning. Der kan det være sådan noget, det vi kalder voiding, at man rejser sig op, ryster bækkenet lidt, og så sætter sig og prøver igen. Og hvis man oplever, at man kan tisse igen lige kort tid efter, ved man bare har været op og rejse sig, jamen så var man nok ikke blevet tømt i første omgang. Yes. Ja. Ja. Kan man massere bækkenet, hvis man er meget hårdt spændt op, og hvordan? Ja. Altså, det kan man godt. Der er rigtig mange gode måder at arbejde med sin bækkenbund på. Altså, nu nævnte jeg lige sådan 3 strækøvelser først, hvor man lægger sig og positionerer sig i en stilling. Det kunne være den, der hedder Happy Baby, eller bedestillingen. Den kan I prøve at google, hvis ikke I ved, hvad det er for en. Eller, den, der hedder frøen, hvor man ligesom sidder ned i hook. Så åbner man bækkenbunden op. I den stilling, der laver man så vejrtrækningsøvelser. Og det at trække vejret ned i frøen, ja, præcis. Ja, det er det nemlig. Og så hvis man trækker vejret... Det er japansk spiser de ikke sådan der? Det føler jeg. Men der er i hvert fald mange steder i Asien, hvor de går på toilet sådan der. Ja, det er der jo også en årsag til. Det har jeg også set. Men jeg har bare, det der med, at man spiser, ligesom hvis man skulle spise på gulvet, føler jeg. Altså, så vil man sidde. Jeg tror, der er flere, der der er mange steder, hvor de sidder sådan der og arbejder også ude på marken i andre lande. Men i hvert fald så er det også et sted, man kan komme nemt på toilettet. Ja. Fordi at der åbner det meget mere op, hvis vi skal snakke det. Så er de toiletter, vi har i dag, jo ikke særlig godt indrettet til at komme på toilettet. Da jeg var i Frankrig i sommer, der var der sådan et offentligt toilet, hvor seriøst toilethullet var i jorden. Ja. Og så var der sådan 2 metalplader ude ved siden, hvor man skulle sætte sine fødder. Ja. Jeg gik ind og sagde, det skal jeg ikke. Og så gik jeg ud igen. Ja. Men det er jo perfekt skidstilling. Eller... Det er helt genialt. Det er det fuldstændig. Så det burde man... men massagen kommer så i, at man sidder i den stilling og trækker vejret. Okay. Så kan man arbejde med nogle forskellige teknikker, man kan finde ind på vores hjemmeside også, hvor man for eksempel sidder med en bold eller et håndklæde. Og der kan man faktisk med den bold, hvis man sætter sig på den, lige sådan mellem sædeknuderne eller hen mod halebenet, så kan det faktisk være en måde at massere på. Og så kan man altså også massere, der findes nogle sådan nogle stave, det kan ligne en lille dildo, men i glas for eksempel, hvor man kan gå ind og massere sig selv. Indefra. Indefra, præcis. Det er det, jeg kommer til at sige næste gang. Skat, det er bare massage. Ja. Jeg har fået at vide i podcasten, det er bare massage. Præcis. Men vibrationer er også godt til at få bækkenbunden til at slappe af. Så altså, der er jo mange veje til Rom, og når vi sidder med folk, så er det også det her med at tale ind i, hvad kunne give mening for dig? Ja, nogen synes, det kan være enormt grænseoverskridende og skal bruge en stav til at massere sig selv. Andre er bare sådan, det vil være det nemmeste for mig. Jamen, så er det jo det, vi taler ind i. Hvad giver mening for den enkelte? Så jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man har nogle redskaber til, hvad man selv kan gøre. Og der kan det jo være godt at have en fagperson, der ligesom er testet, om det er faktisk det her, du skal gøre med den her stav, hvis det var det, du havde lyst til. Men det kunne også være, at du skulle bruge en bold, fordi det fungerer bedre for dig. Ja, så der er mange måder at massere på i forhold til det. Og vigtigst af alt af det her, nu skal vi sådan så småt til at runde af, det er, gør noget ved de problemer, du har. Tal om det. Opsøg nogen, der ved om. Der er så mange derude, der gerne vil hjælpe. Der er folk som dig, der har en hel klinik, der hedder Klinik for Kvindekroppen. Gud, hvor ville jeg føle, det var rart, hvis jeg kom der, hvor sådan, okay, I ved sgu, hvad I snakker om. Fordi det kan være svært, når man heller ikke selv ved, hvad man lige skal gøre. Ja, lige så det skal man endelig gøre. Opsøge noget viden, tale med nogen om det. Ja, og tale med hinanden om det. Og med hinanden, lige præcis. Ja, jeg tror også det der med, at vi begynder at få et sprog for, hvad det er for noget, det her. Ja. Jeg har lyst til at spørge dig om en sidste ting, som er, hvis du skal give et godt råd. Dit bedste råd til kvinder, ud fra alt det, du ved. Ja. Hvad skulle det være? Jamen, det er finde ud af, hvad din bækkenbund er. Find ud af, hvordan du kniber. Inddrag din bækkenbund i din hverdag. Husk at give slip igen. Og så tror jeg, at det vigtigste egentlig er, husk at trække vejret ned mod den bækkenbund. Så du også får ro på dit nervesystem. Nu kommer der mange råd. Opsøg hjælp og hold dig aktiv. Godt. Og vi nåede slet ikke at snakke om fysisk aktivitet i dag, men så må vi jo bare lave et afsnit mere. Ja. Ikke? Godt. Ja. Tusind tak, Camilla. Gud, hvor er jeg blevet klog. Og det kan være, at jeg lige skal forbi en tur på klinikken, og Emil siger det samme. Så velkomne. Vi kommer ind. I skal være så velkomne. Vi lægger det hele op et eller andet sted på sociale medier, og så laver vi en online. Nej, det gør vi ikke. Super åben konsultation. Jeg er i gang med at lave klinik for mandens underliv. Så det er også en proces, så så man ikke føler sig diskrimineret, hvis man er mand, og også har lyst til hjælp.
Godt. Tak for i dag. Selv tak. Tusind tak.